Live-udsendelsen starter om 5 minutter. Så god fornøjelse til jer alle. Tak. Og hjertelig velkommen til Hyggehjørnet her på Smil TV Aarhus. Din hverdag i dag, Jakob Aakjær Bang. Og hjertelig velkommen. I dag kommer det til at handle om højtiden. Vi er jo i december måned, som I sikkert ved, og det er den dejligste morgen i hele året, synes jeg. Og vi skal snakke lidt om julekalenderen. Årets julekalender på TV2 2023. Valdes jul. Og jeg har set de tre af afsnittene der. 1. december, 2. december og 3. december. Og den tager rigtig god ud, og er spændende, fordi det er en god historie, eventyr. Jeg elsker eventyr, så efter det jeg har set, så vil jeg i hvert fald give den, nu ved jeg godt, at jeg ikke har set alle 24 afsnit. Men jeg kan allerede røbe nu, at jeg vil give den 5 ud af 6 stjerner. Det ser lovende ud. Og jeg ved ikke, hvad I synes om julekalenderen. Det kan I skrive ned i kommentarfeltet. Men jeg synes i hvert fald, at den er kommet godt fra start. Og den er spændende. Og så ved jeg ikke, om der er nogen, som også går i kirke op til jul. Det gør jeg, og det er hyggeligt. Altså den 24. december, juleaften, der går vi i kirke. Og det er nærmest en tradition. Jeg ved ikke, om der er andre derude, som også går i kirke, så må I skrive det nede i kommentarfeltet hernede. Men det er i hvert fald hyggeligt, og der er en god atmosfære. Jeg elsker alle de der ting, der sker op til julen. Navnligt, når man kommer rundt, nu er det jo mørkt og sådan noget, så er det hyggeligt, der er julebevisning rundt omkring. Det skaber hygge, det skaber en god stemning. Og det er så hyggeligt, når der er tændt julelys rundt omkring, så er det hele ikke så mørkt og trist, som december kan være. Og det er rigtig hyggeligt, synes jeg i hvert fald. En anden ting, jeg heller aldrig har nævnt til jer, det er, at jeg tror på nisser. Jeg ved ikke, om I synes, det er tosset, eller hvad det er, men jeg tror altså på nisser, og jeg tror på julemanden, selvom jeg er voksen. Men jeg tror stadigvæk på, at der er noget mellem himmel og jord. Og det kunne godt være, at der findes nisser, eller det ved jeg, der gør.
Og selvom jeg er voksen, så tror jeg på sådan noget. Jeg er lidt tosset, men sådan er det jo. Ja. Så. Ja. Det er i hvert fald det, jeg tror på. Der er også en anden ting. Når jeg har jer derude, så er der også en anden ting, jeg gerne vil fortælle jer. Det er, at jeg har begyndt at købe julegaver. Jeg har i hvert fald begyndt. Ja, jeg tror, det var slutningen af november her, jeg startede med at købe julegaver. Og jeg har fået købt 3, men jeg mangler stadigvæk et par stykker endnu, før jeg er i mål. Men det er også hyggeligt at gå ud og finde de gaver der. Og mine næserne ved, at de skal jo have nogle gode ting i julegave. Og min fædre og moder og mine 2 søstre. Så jeg køber det. Jeg finder på tænken med, at jeg ved godt, at det ikke står på deres ønskeseddel, men det plejer at falde i god jord alligevel. Så men ja, jeg er ikke den, der render ind i byen, ind i midtbyen for at køre julegaver. Det enten gør jeg det i Bilka i Netto, eller ja, hvor jeg kan finde noget godt. Så det er det der med at give. Og bare, ja, det er jeg glad for. Og så er der jo mange julearrangementer rundt omkring, julekoncerter. Jeg var til en julekoncert med Søs Finger for nogle år siden i kirken hernede. Det var en rigtig god julekoncert, så det var hyggeligt. Og her til februar, der skal jeg også til koncert. Og det med Tørfisk, de kommer og spiller i vores kirke hernede. Det ser jeg frem til. Der har jeg købt billet. Så jo, det glæder jeg mig til. Men det er godt nok ikke en julekoncert. Men de koncerter, der er tæt på, dem kunne jeg godt tage til, og det er noget hyggeligt. Men det var i hvert fald, hvad jeg havde på programmet derude. Pas nu jo godt på jer selv, der er jo sned så meget her på det sidste, så, og der er glatte veje og sådan noget. Men pas godt på jer selv derude, og håber jeg fået købt vinterdæk. Hvis ikke, så må I hen og skynde jer at få det. Og håber jeg har nogle gode sko eller støvler på, der kan stå fast. Ja, men jeg vil bare sige, at tak fordi I så med. Husk at del og like, hvis I kan lide det, I ser. Og synes godt om det og abonnere på vores, eller hvad det hedder, synes godt om vores Facebook-side på Smil til Aarhus Facebook-side og følg os. I kan også gå ind på YouTube og søge efter Smil til Aarhus. Der kan I gå ind og se alle vores videoer, som er lagt op der.
Jeg tror, der er nok en 700 stykker, eller sådan noget. Hvad jeg tror. Men gå ind igen og kig og del og like derinde. Abonner og tryk på klokken. Subscribe om videoen. Tommels op, som det hedder. Det vil i hvert fald sætte meget pris på. Så med det vil jeg sige tak, fordi I ser med. Det er jeg glad for. Hej hej. Tak fordi I så med. Husk at del og like videoen, hvis I kunne lide det, I så. Og del også vores Facebook-side Smil TV Aarhus. Og synes godt om og følg os til både venner og bekendte og familie. Del endelig og like. Thank you.